De to hjemvendte brødre Emil og Theis ankom i eftermiddag til toldboden i København i deres gode skive Havana. Efter 3 år på verdenshavene er de to drenge endelig hjemme igen. Og med i lasten har de kærligheden. Men hvordan finder man den, mens man sejler på verdenshavene? Vi var heldige, at de kom ud og sejle med os. De er fra hjemme af. De er en køkken fremmedhavn. Nej, de er hjemmebragte. Ja. Og det var, hvad de to brødre ville afsløre lige nu. Men de to heldige piger var altså blandt de mange, der har været med på Havana undervejs. Vi har været afsted i 3 år. Vi har haft 43 forskellige med ud at sejle. Vi har været mellem 6 og 11 ombord. Og når man er forelsket, kan det måske være lidt en udfordring at bo så tæt med mange mennesker. Og det der med aldrig nogensinde at være rigtig alene. Så kan man gå sådan en tur, men du er aldrig nogensinde alene hjemme. Man kommer aldrig nogensinde hjem fra arbejde og kaster sig på sofaen. Det er fantastisk. Det er det bedste, det er det hyggeligste, det der er, når man står op om morgenen og drikker en kop kaffe med sine bedste venner og sin familie. Men det er også noget af det, der kan være svært en gang med. Og nu kan de to brødre så endelig se frem til noget alenetid, både med sig selv og deres kærester. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.